I dag har jeg glædet mig rigtig meget til at præsentere den her mega skønne ejendom for jer. Her får du luksus for alle pengene, hvor der er tænkt over detaljerne. Velkommen til Kravlevej nummer 11. Ejendommen her, den er helt unik. Du får sjæl og charme. Du får virkelig en hyggelig have, der virkelig inddrager hele ejendommen. Du har glaseret teglsten, som er virkelig flotte. Du har biopejs i stuen. Du har et snedkerkøkken fra 2007 af. Og så generelt, så er der bare en rigtig god helhed i ejendommen her. Du er i ganske kort afstand til begge byer. Du kan cykle direkte op til Brugsen eller skolen med dine børn. Og så er det altså bare super dejligt herude. Og vi har været så heldige at få sælgeren med på video, så lad os lige gå og snakke med ham. Så har vi jo været så heldige at få vores kære sælger, Thomas Ejendom, med på video i dag. Og Thomas, hvad er egentlig det allerbedste, og hvad kommer du til at savne allermest ved at bo her? Det er helt klart poolen. Den har vi brugt rigtig mange timer i. Både børn og voksne har hygget sig. Ja. Så er det haven og stedet bare generelt. Fedt. Hvad er det bedste ved at bo her? Det er dejligt fredeligt. Vi har nogle gode naboer, og vi har et forsamlingshus. Vi tager fællesspisning på en gang imellem, og ja. Det kunne ikke være bedre. Så er der ikke mere at sige end mig og Thomas. Vi håber, I vil ringe til os og booke en fremvisning, og så ses vi. Hej.